Velkommen til CSU TV i dag den 10. januar 2007. Vi får vej hos Firmarmark og Bænger Vera, Skov og Louise og Bjarke og Emil. Så de er også i klubben i dag, og vi ses lidt lidt. Hej. Velkommen til CSU TV i dag den 10. januar 2007. Vi er opsat ude, og vi sidder på YouTube.com. Og her har vi en af dem. Lad os fortælle jer det. Ja, det er. Hvad er det for ærger, mand? Nej. Hvad er der står her ærger, mand? Nej. Hej, Michael. Her! Hvad er der står? Nu er jeg fælder, ja. Okay, Nu sidder så forsøgt at se videoer på YouTube.com. Vi ses lidt, tror jeg. Eller senere. Her på CSU TV den 10. januar. Ja, total nice. Jeg kan ikke stoppe, nu skal vi lige se. Det er så vigtigt. Hvad så tilbage her til CSU TV, der er den 10. januar, der har vi Ebba. Det var så. Det var så. Det var online. Åh nej, åh nej! Og her har vi Held og Jette. Det er der, om man kører det. Ej. Hvad så lyser større? Du laver cykler på 8. Jeg bliver så lidt herude på CSU, men vi har det meget godt herude. Hvad er det? Ej, respekt for rejsekortet. Tænk, at vi skal være rejsekort fyldt. Første rejsekort fyldt. Der har vi Kalle. Hej lidt. Nu er du sådan online direkte live. Får du på fredag, eller hvad? Ja. 10-4. 10-4 Respekt. Fjolsevagt.com. Det kom jeg. Ja, okay, det er godt. Ja, okay, det ved jeg slet ikke. Vent du stadig på Alfred? Her på CSU TV, det er. Respekt. Kører det? Der har vi lidt år. Vent du stadig på Alfred? Ja. CSU Breaking News. TV2 News. TV2 Breaking News. Ja. Og her har vi Ida og... Ja. Ja. Her har vi Eva og Lisa over i det fjerne, i det mørke. Det er mørke, ja. Lige herovre med... Tæt på. Respekt mig! Respekt mig! Eller har du ikke lyst til at være med ud? Hvad siger du? Har du ikke lyst til at være med ud? Så får man bare sådan en kamera op her. Respekt! Og så Stine. Hvor helvede, man kan ikke snakke sammen sådan her. Overhovedet ikke. Jeg har ikke også snakket aften. Og så skal vi måske vente om. Det går godt. Respekt! Nej. Hvornår kommer bussen? Det er ikke kommet ud af det, Så okay, 123, vi har... jeg er ikke ude af det. Nej, du skal altid have buskortet med, også dit rejsekort. Ja, det er det. Jeg gælder hjemme. Der er jo ikke andet godt, så må du sidde op i min cykeltur, skal nok. Nej. Hvor får du hen af? Jeg må hive dig.
Du er i time, eller hvad? Nej, men det er ikke min kurve. Jeg skal blive ved. Nej. Meget spændende kommer det. Nej, det var også på kanten anden måde. Nej. Det tror jeg ikke. Nej, det tror jeg ikke, du har lige kørt. Det er i hvert fald bagenden af. Vi venter slet ikke bussen. Den er ikke kommet endnu. Og hvad skal jeg sige? Vi er med her på CSU Breaking News. Vi har stadig ikke bussen er ikke kommet. Hey, det ligger over til Michael Pedersen. Michael Pedersen siger. Jeg tænker også. Bussen er ikke kommet, og vi er tilbage til Pordel. Hey, det ved man. De er jazz. De var der, jeg håber, vi er færdige. De var der, siger jeg. Det var til 3 dage, det var sjovt. Det var der tæt og sammen. Alt var han er nok gammel mand. Det var en bror. Han er nok faldet i søvn. Det er nok det. Jeg er meget glad for din hjælp lige nu. Hvad har jeg så ikke? Så enten er det herude, eller derinde. Vi skal ikke stå der og lukke. Nej. Nej, jeg ved godt nok. Det er jo meget spændende at tage en anden løsning. Vi har ikke set så meget på CSU i TV i aften, men vi kan fortælle, at det var en rigtig hyggelig aften. Vi har siddet og surfet over. Over! Og så de andre, de har siddet og lavet kreativt værksted. Lukrativt værksted, tror jeg, det hedder. Lukrativt værksted? Nej, det er jo... Har du ikke kommentar til det her, Rikke? Har du ikke kommentar til det her, hvad lukrativt hele aften? Jeg har ikke lavet noget smykke. Jeg har fået noget alligevel. Ja. Du har ikke lavet noget lukrativt her i aften? Jeg har lavet nogle dimser til køleskabet. Okay. Det var godt nok. Ja. Jeg er lidt, hvis man... Ja, det er lidt bedre i opfra. Ja, bra. Jeg er ved at tage vores forskellingen nu. Det er så ret. Men der er stadig på bussen. Breaking News direkte herfra. Og her har vi et af Roskilde står lige i bussen. Her er det CSU TV, der er og venter vi kommer alle slut, og så venter vi sådan kun på, og ja, det er præcis. Og her i bussen, så kan I godt, så vi kan høre så vi kan høre, så kan Stine i gang med at frigive Louise, tror jeg da. Ja, det tror jeg også. Det er meget overraskende for mig at høre, at du er... Det er overraskende at høre, at du er til damer, ikke til mænd. Det er overraskende over. Her er det CSU Breaking News, der siger, at Christine ikke er... Og det er en meget mærkelig form for væsen. Det tror jeg på. Og nu er det skruet her. I kan måske ikke se, hvor de er. De kører stadigvæk. Vi kan se det. Vi kan høre. Det er vildt over det. Og nu er vi så på vej ned med Christine, tror jeg. Hold igen. Man kan ikke se noget, men... Det tror jeg ikke. Det har du ikke. Det er omvendt. Ja, det gifter med mig. Ja, det vil jeg gerne. Yeah! Der er ikke så meget lys, så vi vender tilbage, når vi er... Jeg troede, det er mange. Men I kan da godt lige få lidt stemning her fra bussen direkte. Busemand. Er på nu 6. Nej, det er stikken, ja. Så er der også hash i aften, eller hvad laver du? Du har røget hash ved dig. Det var bondage. Det var CSU TV-dag den 10. januar 2007. Jeg håber, I synes det med. Også selvom det ikke var så meget. Men jeg kan tilføje, at det har været en rigtig hyggelig aften. Og alt det, som I gik glip af, det kan jeg lige fortælle jer om her. I gik lidt glip af, at jeg fik en rigtig god, sådan, ikke sådan konstruktiv, men jeg fik sådan en god, hyggelig snak med Louise i bussen på vej hjem. Jeg ved ikke, om I lige fik en fornemmelse af det. Men i hvert fald så var Christine meget op at køre. Jeg kan tilføje, at Christine sad og adede Louise på hovedet. Og var fuldstændig forelsket i Christine, for at sige det rent ud. Og det var hun nok. Eller, Christine var forelsket i Louise, sådan var det. Det var lige meget, jeg skulle lige finde den rigtigt, men jeg håber, I lige følger med, eller kan følge med. Jeg synes, det var vildt. Altså, det var, så jeg også sagde så rart, at det jo ikke været, at Christine var så damer, men det kan man aldrig vide jo. Det er jo Christine i en nødskal. Hun er bare sådan nogle gange lidt overgivet, og sådan lidt af Christine. Eller Louise tager det med et smil, og tager det ret cool sådan set. Hun virker nærmest som, hun er fuldstændig ligeglad, og hun virker sådan meget seriøs i sine fortolkninger og sine udtalelser, sådan i sin måde at reagere på og sådan noget. Hun snakker engelsk nogle gange, og det kan Christine ikke så godt forstå, har jeg fornemmelse af. Så det er lidt nemmere at have med at gøre. Så jeg har et godt indtryk af Louise, ja, det må jeg sige. Så, men jeg har ikke, sådan til gengæld har jeg fået lidt andet forhold til Emil,
som egentlig altid siger Sasha i hvert fald er sur. Jeg ved ikke, om det er rigtigt, men jeg ved også bare, at han blev lidt tosset over, at mig og Michael og Mark og Sasha tog computerne inde i det rum, hvor at han egentlig sad før. Det vidste vi sikkert, han gjorde, men det fandt vi så ud af. Og jeg kan egentlig godt huske, at der var en eller anden hjemmeside, eller der var et eller andet på skærmen, som mindede lidt om Yu-Gi-Oh! Og tænkte, det er nok et eller andet, men jeg tænkte, det er nok noget, der er gammelt. Det er nok ikke noget, som de skal bruge. Så kom vi med ind et par minutter efter, eller sådan efter vi havde spist og sådan noget, og så opdagede han, at vi sad ved computerne. Så var han lidt tosset og smækkede med døren og gik sin vej. Så sad vi andre bare var fuldstændig målløse og tænkte, hvad fanden har han gang i, eller hvad sker der for ham? Så ja, kort fortalt. Godt var der ikke i aften, men jeg kan tænke til gengæld selv, at jeg heller ikke tror, han kommer på fredag. Til gengæld skal jeg sige, at jeg glæder mig rigtig meget til at trykke til på fredag, men jeg kan fortælle, at jeg ikke filmer mere end ned til hovedindgangen med Køge Svømmehal, måske ovenikøbet kun til CSU's gørtrin ude på skolen, altså i hus 4. Så det kan være, at vi ikke filmer så meget på fredagsheder, men jeg regner med alligevel, at I kan få det meste information, når jeg kommer hjem fra klub. Jeg regner med lige at give en lille briefing, ligesom jeg gør nu. Så det glæder til. Og have det rigtig godt, og hold jer munter, og vi ses igen på fredag her på CSU TV. Det retter jeg altså med, så indtil videre, have det rigtig godt. Vi ses. Hej.